Glædelig jul alle sammen, og velkommen her til en ny episode med noget Farming Simulator her. Vi er i gang med at høste den mark her, og vi har købt den anden mark derovre, så vi skal til at pløje dem sammen efter det her. Udover det, så kommer jeg ikke ud med flere videoer før den 27. hvor jeg trækker vinderne af min giveaway. Jeg skal lige finde ud af, hvordan jeg gør det, fordi det nye YouTube kan ikke rigtig dele kommentarer op på sider og sådan noget, så jeg skal ikke lige, hvordan jeg kommer til at gøre det. Ja, yeah. Men vinder i hvert fald Saints Row 3, og man kan stadig deltage, hvis det er det. Videoen ligger inde på min kanal. Saints Row 3, man skal bare skrive noget i kommentarerne. Ja, yeah. Hvad hedder det? Man bestemmer selvfølgelig selv, om man vil være subscriber og sådan noget, fordi det er sådan lidt, hvis du ikke har lyst til at være subscriber, så lad være. Men det er nemmere at følge med i giveawayen også, hvis man subscriber, sjovt nok. Så må man altid unsubscribe bagefter og sådan noget, hvis det er det. Det er også derfor, jeg sagde, at det ikke var et krav. Jeg sagde ikke, at det var et krav. Fordi jeg kan ikke rigtig se nogen grund til, at folk skal følge med, hvis de ikke har lyst. Så det kommer, hvis mit indhold interesserer dem, at de skal følge med. Ellers så kan de jo bare deltage i giveawayen, som en del af alle andre gør. Men ellers så er vi næsten færdige med den her mark. Og vi har næsten 7.000 er det canola vi har? Ja, det er det. Vi har næsten 7.000 canola i vores anhænger her. Eller i vores vogn. Og det sætter vi i vores siloer, og så store vi det, så sælger vi det, når der er great demand, eller high demand, eller hvad den hedder. Og det er meget effektivt, fordi at man kan sælge det til en meget højere pris. Det vil sige, at man kan få meget mere for det, end man normalt gør. Og det er selvfølgelig ikke dumt at gøre det, så det gør vi jo. Ellers så venter vi lidt på nogle mowing missions her. Skal have lidt penge, så jeg kan få råd til nogle flere ting. Vi kan lige hurtigt kigge. Vi har allerede lånt alle pengene, så ja, yeah, der er sgu ikke så meget at sige der. Man betaler selvfølgelig af på sit lån hver dag, fordi man har et lån. Så man får lidt minus i penge, hvor man har lånet til at stå og sådan noget. Så, men det er ikke verdens undergang, det har vi råd til. Som I kan se, så er vi i hvert fald ikke minus. Jeg ved ikke, jeg har aldrig været ved 0 dollars, så. Og det skal vi selvfølgelig heller ikke prøve. Vi skal sørge for, at vi har en god økonomi, og vi ikke rigtig løber tør for ting, sådan lige foreløbig. Og så skal vi bare have en god farm. Det er derfor, vi også ved at udvide den, så vi kan få nogle større høst, eller nogle bedre høste, tror det hedder. En større høst, kan vi kalde det. Den der, det er stadig en Pallet Fork Mission. Og vi har ikke en Pallet Fork endnu. Den næste traktor, vi køber, bliver en Pallet Fork, halløjsa, Pallet Fork traktor. Sådan en med sådan en gaffelholder foran. Sådan en kan jeg, ja, Pallet Forks. Det er meget vigtigt, fordi at vi kan have muligheden for at samle de her pallets op, hvis nu vi nu mangler lidt penge og ikke rigtig er så heldige med mowing missions. Men ellers så, ja, så er jeg tilbage lige om 2 sekunder, når jeg lige har fået høstet det sidste her og få sat min plov på vognen her. Så vi ses lige om lidt. Så blev vi sgu færdige. Før jeg lige sætter ploven på, så skal jeg lige sætte det her af selvfølgelig. Og det kan I lige være med til at se, når vi fylder det op. Ploven står der, hvis der er nogen, der er i tvivl om, hvad den er. Så er det den der frækker, den røde der. Jeg har tænkt lidt over det. Jeg tror faktisk, jeg sætter ploven på foran. Jeg tror, det vil være nemmere at styre, fordi når man drejer med en plov, så skrider den ud bagved og plover noget, som man ikke skal plove, når man drejer. Så vi prøver at vende den om. Vi kan lige prøve at kigge her. Kigge på vores. Der. Det er wheat, vi har plantet. Vent, hvad? Hvorfor har vi plantet wheat? Ja, den var ikke så god. Vi skulle have plantet et par barley, men det fik vi så ikke plantet, kan jeg se. Vi kan godt lige køre igennem her, for der er alligevel ikke noget barley i. Fordelen ved at starte på easy, det er, at man får nogle ting i de her silos til at starte med, så man kan reagere på great demands hele tiden. Ulempen ved easy, det er, at det er for nemt, så det gør vi bare ikke. Som jeg sagde før, så vil jeg gerne prøve at tage den omvendt på, det vil sige sætte den på foran. Det skulle jeg meget gerne kunne gøre. Så det prøver vi lige her.
Sådan. Så bakker vi lidt her. Og så gør vi sådan her. Lad os trykke lige G, så vi har den her foran selektet. Ellers så ser det meget sjovt ud det her. Man kan sikkert også vælte og alt muligt shit. Ja, det der. Det er meget sjovt. Men det er meget vigtigt, at man lige husker på, at det ikke er farligt at køre rundt på den her måde, fordi det værste, der sker, det er faktisk bare, at man rører op igen. Prøv at se her. Lige på mig, og så rører man op. Og det sker hver gang, så der er sgu ikke noget at være bekymret for der. Vi kan prøve at tage et cockpit view her. Det gør det meget svært, så det gør vi ikke. Vi skal combine de her to fields. Så vi trykker lige O. Så vi kan combine dem. Og så trykker vi V for at lower den. Og så trykker vi ellers bare 1. Og så kan vi ellers bare køre. Vi kan blive ved med at køre rundt og rundt og rundt og rundt og rundt. Ingen problemer der. Vi skal bare sørge for, at vi kun plager det, vi har behov for her. Så der ikke... Jeg fik nogen grund til at spille plageren her. Til at gøre noget, vi ikke har behov for. Handicap. Vi har ikke tid til det lige nu, så det springer vi sgu lidt over. Det er lavet, man kun kan køre i level 1 med den her. Altså i Cruise Control 1. Det der er der ikke så meget at gøre ved. Det er lidt svært at plage rundt langs kanten der. Det prøver vi lige at øve os lidt i. Men så kører vi bare lidt rundt i zigzag her. Det er lidt op til en selv, hvordan man har lyst til at plage det. Det skal bare være plaget alt det grønne her. Og stien ind i midten. Så er der ikke noget, der mangler, når det er færdigt. Så man kan vælge at køre sådan på tværs her, eller man kan vælge at køre på det andet led. Man skal bare sørge for at få det hele med, fordi de steder, hvor det pletter, der kommer der i hvert fald ikke til at kunne blive plantet noget. Fordi det er sti eller græs og sådan noget. Det kan man ikke plante på desværre. Så det skal pløjes først. Så var der også en, der skrev en kommentar om jeg ikke kan sige det på dansk. De fleste ting. Jeg sad sådan lidt og grinede af det, fordi de fleste ting de lyder så dumt på dansk. Det er helt vildt. Altså plæneklipperen. Det lyder sådan lidt kedeligt. Moweren og mowing missions i stedet for plæneklipper missioner. Det lyder sådan lidt tabagtigt. Ikke fordi der er noget galt i mine kommentarer, det er ikke det jeg mener. Mere bare danske ord. De er bare ikke skabt til det. Til at blive sagt i det sammenhæng. Selvfølgelig siger vi det her i Danmark. Så siger vi jo plæneklipper missioner eller græsslåmaskinen job eller et eller andet. Jeg ved ikke lige hvad man vil sige. Det er bedre at sige mowing missions. Det lyder bare meget bedre. Så. Men altså majtasker og plov. Hvad er det mere? Kultivator. Det lyder også bare spæsagtigt. Specielt fordi det lyder meget bedre på engelsk. Altså cultivator. Eller cultivator. Cultivator. Ja, jeg tror det er det. Kultivator, det lyder bare så dumt. Jeg ved ikke engang om det har et andet dansk ord end kultivator. Jeg ved bare det er dansk. Jeg siger kultivator. Ellers så bare lige skrive, hvis I synes, jeg skal sige nogle ting på dansk. Specielle ord. Jeg vil sige mowing missions. Det er sådan lidt. Der er ingen grund til at sige græsslåmaskine missioner eller plæneklipper missioner. Det lyder sådan lidt kedeligt. Vækstplaner missioner. Fik en besked der. Lad os lige læse den op her. Jeg tror faktisk, det er en kommentar. Nej, det er en, der subscriber mig. Kan jeg lige læse op lige om lidt. Shoutout til den person, som subscriber mig, mens jeg optager.
Og det er kun fordi I kunne høre det, jeg har ikke tænkt mig at læse op. Jeg plejer altså at få subscribers, mens jeg optager, men det er ikke så tit, man kan høre forbeskeden. Prøv lige at dreje lidt rundt her. Vi er ved at have det hele nu. Ja, det kan godt være lidt kedeligt at se det her. Skriv lige til, hvis jeg skal springe sådan noget her over normalt. Men det er også fordi, det er nyt. Og der er ikke så mange, der ved, at man kan gøre det faktisk. Der er rigtig mange, der stiller spørgsmål til det i andres videoer, har jeg lagt mærke til. Hvordan har du fået de to marker sammen? Og så er det sådan lidt sent at vise det anden gang. Så burde man jo sådan set vise det fra start. Jeg har lige en plet der. Og så tror jeg faktisk, de er combined, de her. Personen, der har subscribet mig, hedder Omar... Hvad? Janane, tror jeg. J-E-N-N-A-N-E. Og han får lidt shoutout her, fordi han subscriber mig, mens han sidder med. Eller mens jeg sidder op til her. Og man kan høre nogle børn i baggrunden, der render rundt og skriger. Sådan lidt irriterende. Men vi skal lige have holdt øje med den der mowing mission der. Eller plæneklipper mission, skal vi kalde det? Eller græsslåmaskine mission. Eller græsslåmaskine job. Eller plæneklipper job. Det kunne vi også kalde det. Plæneklipper job. Det lyder sådan lidt. Ja, det er rigtig nok det, jeg taber faktisk. Vi skal derover. Det vi skal. Så er jeg tilbage lige om 2 sekunder, når jeg er derover. Og så... Ja, ses lige om 2 sekunder. Så er vi ved at være her. Det er den lille græsplæne, vi skal have klippet med vores græsplæneklipper. Plæneklipper kan vi også kalde den. Det her er vores plæneklipper. Det er det der. Vi kan begynde at unfold den her. Og vi kan tøne den anden on. Og så kan vi... Tænd den her. Ja, det ser godt nok ud. Kører vi lige her. Tager vi lige en hurtig runde. Og jeg gætter på, at vi er færdige lige om 2 sekunder. Det tager ikke så lang tid, når man har den her dejlige store plæneklipper her. Ingen problemer der. Det går dejligt hurtigt. Det kan I se. Trykker vi BXGBB. Havde jeg ret? Ja, det havde jeg. Så skal vi sådan set bare have cultivated den anden mark. Det er ikke sæt, vi skulle trykke her. Vi skal have sat vores cultivator på. Og det vil sådan set sige, at vi lige skal have en anden vægt på her. Eller den samme vægt, men vi skal bare have den på et andet sted. Og derfor tager jeg den her vægt herovre, fordi den stod lidt nemmere. Så skal vi have cultivatoren på, og så skal vi have seedet det bagefter. Vi har også vores spreader der. Det skal vi også have taget i brug snart. Når vi lige har fået seedet. Det er selvfølgelig vigtigt, at vi lige får seedet først. Hire worker. Det er vigtigt at få gjort tingene ordentligt. Så kan vi sætte os ind i den her frækkert her. Og jeg ved ikke lige hvor bred den her er. Den skulle meget gerne ikke være... det ved jeg ikke, det, vi venter lidt. Vi kan sgu lige... det var ikke det jeg ville mene det der. Eller det var ikke det jeg ville. Sådan der. Det er så bedre. Så gør vi lige sådan her. Så kan vi lige holde lidt øje med ham. Det ser okay lige ud det her, gør det ikke? Jeg ved ikke lige hvorfor han stoppede den nar. Nå, fordi det her over det er cultivated. Jeg sad lige og tænkte, what? Nu skal vi ikke tage problemer også her, vel? Men det skal vi så heller ikke, så det er sgu fint nok. Wool worries. Der er ikke nogen problemer der. Så når man lige har vendt om, så kan vi sagtens sætte vores seeder i gang. Vi kan løbe hurtigere end ham, det er sådan lidt urealistisk. Det lægger også sådan lidt. Bare lidt. Ej, hvad hedder det? Vi skal have sat seederen i gang her, når han lige vender om.
Så de i hvert fald ikke støder ind i hinanden. Det er ret irriterende, hvis de skulle til at være et problem for hinanden. Nej, prøv at vent, prøv at vent, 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 vent. Er det det rigtige, vi så lige nu? Det er det, ja. No problems. Det er så kedeligt, hvis vi skal sidde og se på det her hele dagen. Hvad gør vi så? Jeg har ikke rigtig så meget noget at vise jer. Så bliver jeg sgu nødt til at springe det her over. Så jeg er tilbage, når det her er lige færdigt. Når de har cultivated og sået her. Og så kan vi lige se, hvad vi skal gøre. Vi skal i hvert fald spraye noget der manure eller især. Nej, hvad hedder det? Fertilizer. Så vi ses lige om 2 sekunder. Så er jeg næsten ved at være færdig her. Vi skal have sat sprayeren i gang. Det vil de godt gøre, mens den kører der. Og det, vi skal bare hente den. Mens den lige kører den sidste række der. Så... bakker lige op til den her. Jeg skal svare på en besked, så er jeg tilbage lige om 2 sekunder, undskyld. Sådan. Jeg tror ikke rigtig, eller jeg håber ikke rigtig, at I lader mærke til det, men lad os turn on fertilizer her. Hvor hurtigt kan man køre i den her? Lad os bare sætte den til 2. Burde vi ikke bare kunne tage den her i 2 ryk? Måske, måske ikke. Så gør vi sådan her. Jo, måske. Måske kan vi. Hvis vi er heldige, kan vi tage den i 2. Ja, sådan der. Der skal det være. Også lige på nippet til at være. Sådan, så er jeg færdig. Slukker vi den lige igen og sætter den tilbage herovre. Jeg ved ikke lige, hvor lang tid jeg er optaget, men jeg stopper i hvert fald nu her, fordi jeg har brugt rimelig lang tid på at vente på, den her mark skulle plantes og sådan noget. Næste gang vil jeg prøve at se, om vi kan få den høstet også. Og så skal vi have lidt efter nogle andre indtjeningsmuligheder, fordi det går lidt for langsomt, hvis vi kun skal bruge mowing missions og vente på great demands. Så vi skal i hvert fald have gang i nogle forskellige ting. Vi skal have købt en hel masse ting. Og det begynder vi på næste gang. Vi kan desværre ikke låne flere penge, som I kan se. Vi har allerede lånt vores penge. Så ja, jeg har ikke mere at sige. Vi ses alle sammen. Og god jul. Jeg er tilbage med den næste video, som giveaway vinderen. Så jeg ser frem til det den 27. Vi ses alle sammen. Hej hej.